Det var en god tur derover. Tower Bridge of London var meget spændende. Vi var i Nighttown. Der var mange sko. De havde også nogle meget sjove sodavandere i London. Christopher Bingham var en meget dejlig mand. Dario og Oliver var nogle gode værter. Men Bay og jeg var bedre. Så var vi på museum og så russiske propaganda-plakater. De var meget flotte. De havde også kunst lavet ud af træ og tape. Det kunne tape-elskeren, som jeg rigtig godt lide. Sten og ståltråd er en meget sjov kombination. Pileflet og et stativ. Det er sgu mærkeligt. Mads lå på gulvet og tog billeder. Det var en smuk oplevelse, det må jeg sige. En krystalliseret moser. Det er også spændende. Well, bliver det så kunst? Det forstår jeg sgu ikke helt. Masser crime riders cykler i den forkerte side af vejen på fortovet. De havde mange sjove souvenirs, man kunne købe med hjem. Lange Mads havde så en god flyvetur hjem. Fantasy! Først bliver man sindssyg, og så dør man! Igen! Først bliver man sindssyg, og så dør man! Først bliver man sindssyg, og så dør man!